Hej og velkommen her til Hold Bær Skade. Det er en fantastisk dejlig beliggenhed her i Aalborg, hvor vi ligger i starten af Aalborg Vestby, men stadigvæk med utrolig kort afstand ind til Aalborg Centrum. Årsagen til, at vi står her, det er fordi, jeg har en lejlighed til salg her, som jeg gerne vil gøre opmærksom på. Det er en femværelses lejlighed på hele 116 kvadratmeter. Lejligheden den indeholder hele 4 soveværelser, en dejlig stor stue, et lækkert badeværelse, der er nyrenoveret, og så også et skønt køkkenalrum, hvorfra man har direkte udgang til den her helt eminente og unikke tagterrasse, som altså er vestvendt. Så det betyder, at vi har eftermiddags aftensolen, der går ned heromme bag ved mig. Tagterrassen vender direkte ud til en hyggelig og rolig baggård. Så går du og leder efter en lejlighed som den her, så giv mig et kald. Vi tales ved. Hejsa.